på mig, så det er kun jer, der kommer til at se det. De fylder ret meget, hvis vi lægger den på. Vi skal gøre det andet, det er sådan en god player, så vi sikkert godt folk ikke har problem. Ellers så sådan, hvis vi skal til at vælge, hvad for en player skal vi se i, så kommer der nogle. Det var også derfor, at ude i Grenå, at jeg bare satte dem alle sammen til én film. Sådan så at, altså, også de folk, der har lyst til at se, hvad vi har gjort, men ikke gider at sidde og bruge en halv time på at se alle videoerne igennem, de har det fint med sådan en 5 minutters lang video, hvor man kan se, hvad der er altså nogenlunde. Nej, så fortæl mig om. Jamen, hun har sendt et link til mig, og så knalder jeg ind på hjemmesiden med sådan, så den bliver det, man kalder embedded. Det vil sige, at vi ser den faktisk ind på vores hjemmeside. Men så er der vist nok lige nogle videoer, jeg skal slette fra YouTube først. På YouTube, men vi kan se det. Vippen, mor! Vippen! Nu er jeg også vågnet godt op igen. Jeg er så træt af med internetforbindelsen, når jeg skal uploade. Okay. Jeg plejer, hvis jeg skal uploade et eller andet. Den der video for eksempel, jeg har fra sidste gang, ikke? Den er på 5 minutter, ikke? Jeg bliver nødt til at bare lade computeren så tændt og så gå i seng bagefter. Fordi jeg har simpelthen... Jeg har en op 5 ned eller sådan noget. Jeg har et meget langsomt internet, og det er fint nok sådan normalvis, men hvis man skal til at uploade noget, så tager det bare. Jeg har heller ikke ret højt hastighed hjemmefra. Nej. Ikke når man er vant til. Så det er ikke fordi, jeg lige kunne sende den til dig fra... fra... Vi har jo kørt med en 40-40 forbindelse. Det er så godt nok noget af. Lidt ned ad bakken, og så kommer jeg hjem. Jeg prøvede altså lige at hente lidt på, at jeg bare kunne sende den til dig over en e-mail, og så kunne du uploade den. Men jeg kan godt se, at hvis du heller ikke har et hurtigt internet, så er det lige meget. Og det er bare lidt træls, fordi jeg har en mega computer, som bare er super dyr, og er sådan en rigtig top-notch computer. Nu ramler det hele! Nu har I ikke nogen spring! Det hele vælter! Men det er lidt sjovt at lige mærke til, at pinden sidder stadigvæk fast på.